Jeg vil nu fortælle påskeevangeliet af evangelisten Matthæus. Vi starter helt tilbage ved den sidste nadver, hvor Jesus sidder sammen med sine andre disciple rundt om bordet. De får noget af Herrens legeme og Herrens blod. De har det faktisk rigtig sjovt. Her på dette billede får Jesus blandt andet pedikyre af den dejlige dame nedenfor. Men så pludselig, midt i al morskaben, kysser Judas Jesus på kinden. Folk tænker, what the fuck? Men det viser sig så, at Judas er i ledtog med de onde mennesker, romerne, som senere tvinger Jesus til at slæbe sit eget dødskors til den bakke, hvor han skal korsfæstes. Nu er det jo så her, at Jesus griber sit maskingevær og begynder at skyde løs på alle de vilde romere. Men nej, Jesus havde sådan et vend kinden til princip, og derfor lavede han sig korsfæste på denne skærtorsdag. Langfredag var en bitter dag, og Jesus dør som ung, 35 år gammel tømrer på korset. Men skønt og påskemorgen, for 3 dage senere genopstår Jesus fra graven, og alle er glade igen. Senere optræder påskeharen så med sine æg for første gang, og er i dag kendetegnet ved påsken. Den historie vil jeg dog ikke komme ind på. God påske. What's the bunny bringing for me on Easter Day? Mom is cooking while we're out there looking for the eggs hidden away. After church we